William leverer en joke. Det var ikke engang sjovt. Thomas. Hvad er det, som ligger i Williams toilet og stinker i lort? Det er et mukken franskbrød. Hvad er det, der ligger op på taget og bliver mukkent? Det ved jeg ikke. Du var underbuks. Hvad? Det skulle nok bedstefars du underbuks, man er jo dum. William, vil du høre en god joke? Ja. Der var en sandwich, der sagde til en burger, han sagde, ko. Og så var der sådan en ko. Han kom ind og sagde, Magnus. ja. Dit profilbillede minder mig om noget. Hvad? Bedstefars du Thomas, kunne du se der stikmand, hvor man kan lave den der film? Nå jo, det kan være virus. Du skulle have været det fyldt. Sådan et billede, der fyldede sådan 100 megabyte. Den pige, kunne du som mand, der bare kom og smadrede det hele. Kæft, det var egentlig sjovt at bruge. Jeg forstod ikke, når man slettede billederne, så forsvandt de ikke. Det blev bare rundt med sine arme bare op og ned. Og så... Har du set det der, du lavede? Så kan det bare sådan en fugl ned i ham. Nå ja, så gik den bare amok på den. Så fløj der blod og alt muligt. Og så kom Batman eller sådan noget. Der var sådan en, der gik rundt, så sprang den bare. Ej, vil I høre en god joke? Nej. Der var en kylling. Han sagde, den gik rundt og lagde æg. Og så kyllingen Det var brun. gik rundt og lavede brun æg. Så kom der en kryber, den kom hen, og han sagde, hej. Og så kom Trollface og sagde, lynrøv. Ej. Så kom Trollface og sagde, lynrøv. Ja. Det var det der billede, Glenn havde tegnet med det der lyn, hvor der stod Lynglæd. Det tegner i banen. Thomas, du siger ikke så meget, men lige to. Nej, ser det YouTube. Nå. Jeg ville høre en joke. Ja. Der var en mand. Han gik hen til et skeleton. Og så sagde han bag. Hallo. Det gør det også. Jeg har også spillet den igen. Jeg kan godt lide, at jeg har så meget gameflip. Thomas, prøv lige at tage din på. Min hvad? Din, den der... Der var jo... Der lidt der til. Den slettede jeg ikke. Det var på Snapchat, jeg havde den. Jeg Så så filmede jeg den. Og så afspillede den bare igen og igen og igen. Kan du lige finde på nogle jokes mere? Nå ja, jeg sagde blækspruten til ko. Den sagde bag. Nej, jeg sagde, vi har begge to noget til fælles. Så sagde blækspruten så, det passer ikke. Så sagde ko så, til hvert tilfælde gør det. Prøv lige at se det der, jeg havde sendt. Så sagde ko så igen. Vil du høre, hvad det er? Og blækspruten sagde,
Lad mig nu. Åh. Så sagde konen så. Det vi har til fælles er, at vi skider begge to. Bøbbeløb. Det var mega. Vi griner bare helt vildt. Er du William? William? Hvad var det nu det der, jeg hele tiden sagde? Okay. Ikke noget. Hvorfor er din mor så fed? Nu ved jeg ikke. Født med glidecreme i røven. Vi svidte Anders til hjemme ved dig. Men der var han så sur, at han ikke synes, det var sjovt mere. Så var det en ked af. Eller hvad kalder man 10 bøsser i? Ja. Eller hvad kalder man 10 bøsser i en seng? Pølsemix. Ja! Kender du den godt? Ja, Freja, hun var inde på sådan en hjemmeside i torsdags. Eller i onsdags. Så sagde hun så, hvad kalder man 2 bøsser i en seng? Pølsemix. Det var ikke sjovt. Hvad rimer på USB-stik? Skud da en Thomas. Okay, Skud da en Thomas. vi ser den på samme tid.